det er jo dem til mælk, dem har jeg ikke. Okay, i morgen der skal jeg bare have et rensdyr, eller et julelys, eller en stjerne, så det... Hey Dennis, mangler kun en enkelt nogle få steder, freak her. I dag der skal det handle om iPod. Det har det gjort hele måneden. Det skal handle om fremtidens iPod. Sådan mine tanker om, hvis iPod'en skal have en chance for at overleve, og de ikke bare skal dø alle sammen, så skal der nogle forbedringer til. Og det der er, at man kunne bare lave en ny iPod Touch. Det er jo den eneste, der måske er sådan brugbar, men så lave det på en lidt anden måde måske. For først så vil det være sådan noget med, at du tager de tre, der er nu, Touch, Nano og Shuffle, og fjerner dem fuldstændig, sådan så der kun er én iPod. Og mit forslag er, at den bare skal hedde iPod. Jeg får iPod tilbage. Det gjorde du med MacBook. Der var MacBook, og MacBook Air og MacBook Pro, så var der kun Air og Pro, og så kom MacBook tilbage. Bare gør det. iPod. Hvad skal kunne? Den skulle have... den synes, den skal have touch-skærm. Det er det. Clickwheel, det var meget fedt, men det touch... Skærmen skal være... Den iPod Touch, der nu, den er 4 tommer. Det kunne godt være, at man bare skulle lave sådan 3,5, måske bare sådan som de gamle iPhones og iPods. Og så skal den have Bluetooth, selvfølgelig. Og Wi-Fi. Det bliver nødt til at have, fordi du skal kunne bruge Apple Music på. Og der skal ikke være noget med noget App Store, du kan downloade Spotify. Det skal bare være, at du kan have mulighed for at bruge Apple Music på det her. Og den skal nok køre iOS. Det vil være sådan lidt... selvom det vil være meget fedt, men så alligevel... Det vil ikke, synes jeg ikke rigtig vil passe ind, så den skal køre noget iPod OS. Ligesom alle andre iPods også har gjort. Sådan en bestemt en. Som de godt kan. Og det kunne være rigtig fedt. Og grunden til, at jeg synes, at den skal ikke være større end 3,5. Det er også fordi, den skal være... Det er iPod Nano, der er jo min yndlings, så det er den, jeg sådan tænker, det skal være noget af den stil. Der skal selvfølgelig være musik-appen på, med Apple Music, podcast, video og foto. Sådan noget der. Og så skal der selvfølgelig også være noget, der har været på iPod Nano, sådan noget Nike Plus. Man kunne tage træningsappen herfra måske og putte over, det ved jeg ikke. Og så en indstilling-app, det ved jeg ikke. En uge af, det er måske sådan lidt værd med. Det er sådan, som jeg godt kunne tænke mig en iPod. iPod, bare kaldet en iPod. Den har Bluetooth, Wi-Fi, det er touchskærm, 3,5 tommer eller sådan noget. Og den kører noget iPod OS, og du kan bruge Apple Music på den. Det er det, jeg godt kunne tænke mig en iPod er. Hvad har I? Har I nogle forslag til hvis iPod? Fordi hvis nu ikke den her iPod bliver lavet, eller noget lignende, så er der altså ikke en fremtid for iPod'en. Så er det altså sådan, så er det sådan lidt trist. Desværre, men sådan er det. Det var det. 23. december, lille juleaften. I morgen, der bliver det fedt. Der skal vi lave noget med en iPod. Nu kommer der rent faktisk en iPod herinde, så det bliver rigtig fedt. Så vi ses i morgen. Tænk anderledes.